I den her film skal vi se på opgavetypen hvad kan der udledes, som er en del af fællesdelen i skriftlig samfundsfag. Og når man skal lave en hvad kan der udledes opgave, jamen så vil man typisk have en tabel eller en figur, som man skal udlede noget fra. Det kan også nogle gange være et lille stykke tekst, men som oftest er det en tabel eller en figur. Og der er det vigtigt, at man klart og tydeligt får udledt de sammenhænge, man finder. Det kan være, at man skriver, jo større et eller andet er, jo lavere vil noget andet være. Eller når væksten stiger, så ser man, at arbejdsløsheden falder. De sammenhænge og tendenser, man finder, dem skal man selvfølgelig forklare. Og der skal man selvfølgelig bruge faglig viden og begreber, eller måske endda teori. Og det kunne være viden om økonomiske sammenhænge. Det kunne være begreber som, jamen, når arbejdsløsheden falder, vil man se, at inflationen stiger, og så inddrage Phillips-kurven i den sammenhæng. Ofte vil der være et krav, om man også tydeliggør det, man udleder med relevante beregninger. Det vil typisk være indeksberegninger eller procentberegninger, måske andelsberegninger, som er også en slags procentregning. Nogle gange vil der også være en ligning eller en p-værdi, altså en hypotesetest, og den skal man selvfølgelig kommentere på, hvis det er til stede. Men det kan I se mere om i en anden film på siden. Et eksempel kunne være sådan en her. Hvad kan der i figur 1 udledes som sammenhæng mellem BNP per indbygger og CO2-udledning per indbygger? Og der står så et krav om, at du kan anvende viden om bæredygtig udvikling. Og som man kan se, så indgår der også en ligning, som der skal kommenteres på. Og en besvarelse vil så starte med lige ganske kort at sige, på figur 1 i bilag 1 ses sammenhæng mellem BNP per indbygger i dollars og CO2-udledning per indbygger i tons i 2011. Så har man lige præsenteret figuren kort. Og så kan man gå til og sige, at der er ikke beregninger, der skal laves her, men der er en ligning, der skal kommenteres på. Den kan man så kommentere på ved at sige, jamen, hvad er egentlig hældning, hvad er skæring, og hvad betyder det? Og der er også givet en R i anden værdi, så man kan sige noget om forklaringskraften på sammenhængen. Og så til sidst skal man så ind og sige, jamen, hvordan kan vi så forklare, hvad er det for en sammenhæng? Altså jo rigere man er, desto mere forurener man. Og man kan se eksempler på USA og Nigeria bliver brugt i det her lille tekststykke, og man kan så også se, at de variationer, der er fra tendenslinjen, de bliver også forklaret. Altså et land som Danmark bliver taget ind og se, at vi har en høj BNP, men en lav CO2-udledning, hvilket kunne skyldes, som der står, at vi har forsket i vedvarende energi og satset på det, f.eks. sol- og vindmøller og miljøafgifter osv. Så altså man skal her forklare, udlede den sammenhæng, der er, og udlede de afvigelser, der også er fra sammenhængen. Så altså som nogle gode råd, man skal præsentere figuren eller tabellen ganske kort. Man skal lave relevante beregninger, hvis det er krævet. Man skal udlede de sammenhænge og tendenser, man finder, og man skal forklare dem ved brug af faglig viden og begreber. Og i nogle tilfælde skal man også kommentere på en p-værdi ved tabeller eller ved en ligning og R i anden værdien ved en figur.